Hej og velkommen til. Måske kender du det, at du i nogle situationer, på nogle dage eller sammen med særlige personer, kan have følelsen af, at du bliver fuldstændig drænet for energi. At det er som om, at der er et eller andet ved omgivelserne af de andre personer eller den anden person, du er sammen med, som nærmest sådan stikker en sugerør ind i dit energisystem, og så simpelthen suger energien ud af dig. Og det er sådan for os alle sammen, at vi i en eller anden grad kommer til at give noget af vores egen energi ud til andre mennesker. Og det er også sådan for os alle sammen, at vi i en eller anden grad kommer til at tag energi fra andre mennesker. Det er en helt naturlig del af det at mødes og udveksle med andre personer. Men det skulle jo gerne være sådan, at der var en anden form for ligelig balance. Og man må sige, at der er en tendens til, at der er nogen af os, som er mere tilbøjelige til at give ud af vores energi eller lade os tappe for vores energi, og der er nogle af os, som er mere tilbøjelige til at hive andres energi til os, eller tappe andre for energi. Det er jo vigtigt at sige, at det er jo ikke i langt de fleste tilfælde noget, som vi gør med vilje, men er noget, der er forskellige, kan være psykologiske og andre årsager, som ligger til grund for det. Uanset hvad, så er det i hvert fald rart, at vi har forskellige teknikker til, at vi kan bevare vores egen energi, så vi ikke for hver eneste dag giver mere og mere og mere af vores energi ud, så der til sidst ikke er noget tilbage, eller så der skal ligesom en ekstraordinær indsats til, for vi kan blive ved med at vedligeholde og opbygge vores egen energi. Det har jeg en super, super, super simpel øvelse, som du kan bruge til at skabe balance i det. Og du kan lave den her øvelse her på alle tidspunkter af din vågne tid. Du kan også, som vi kommer til at gøre nu, lige sætte dig til rette i en stol eller på gulvet, og lige sådan gå ind i en form for meditationsmode, i hvert fald rette opmærksomheden indad. Så hvis du starter med at lukke dine øjne, og lige mærk, hvordan du kan lade din krop komme til stede, din sanser lige nu, sådan at du mærker stolen, gulvet, meditationspuden, hvad du nu hviler på under din krop. Du kan lægge mærke til din vejrtrækning. Hvordan den passer sig selv. Bare trækker vejret ind. Og puster luften ud. Trækker vejret ind og puster luften ud.
Og for hver indånding, du nu tager, så træk al den energi, som du har givet ud i løbet af den her dag, træk den energi hjem. Så al den energi, din energi, som du har givet ud til andre, med hver indånding, trækker du energien hjem til dig selv. På hver udånding sender du al den energi, som du har taget fra eller modtaget af andre, tilbage til der, hvor den kom fra. Så når hver gang du puster ud, giver du slip på al den energi, der ikke er din. Du trækker vejret ind og henter hele din energi hjem til dig selv. Du puster ud og returnerer al den energi, som ikke er din. Trækker vejret ind og henter al din egen energi hjem. Puster vejret ud og giver slip på al den energi, der ikke er din. Så når du trækker vejret ind, kan du lade dig fylde op af din egen energi. Og når du puster luften ud, kan du give slip på al den energi, som ikke er din. Træk vejret ind. Bliv fyldt af din egen energi. Pust vejret ud og giv slip på al energi, som ikke er din.
Sid nu bare et øjeblik og mærk, hvordan det er, at du er fyldt op af din egen energi, og du giver slip på at returnere al den energi, som tilhører andre, som ikke er din. Hvordan det betyder, at der kommer en anden form for energi og balance ind i dig. Hvordan du kan møde verden og andre mennesker med en anden energi og en anden balance. At du kan stå i dig selv, hvile i dig selv, uden at du bliver nødt til at give noget til nogen. Din væren har værdi i sig selv. Og du kan stå og hvile i dig selv, uden at du behøver at tage noget fra nogen. At du kan møde verden, andre mennesker, dig selv og livet fra et åbent sted. Balanceret sted. Og når du er klar til det, kan du forlade opmærksomheden på din vejrtrækning. Igen ret den mod din krop, som hviler mod underlaget. Du kan åbne dine øjne. Lige sanse rummet omkring dig, energien inden i dig. Og den her øvelse kan du lave ligesom nu som en lille meditation en eller flere gange om dagen. Det vil være en rigtig god øvelse at lave lige inden sengetid, så du får lukket dagen på en måde, der balancerer din egen energi, så du er klar til dagen efter, når du har sovet. Du kan som sagt også lave den flere gange i løbet af dagen, hvis du har lige været i en situation eller et møde, hvor du kan mærke, puh, nu er det som om, at jeg lige er blevet drænet fuldstændig. Jeg har brug for at gøre et eller andet hurtigt, der kan give mig
energien tilbage. Og så kan du gøre det jo uden, at du behøver at gå i den her meditative tilstand, men hver eneste gang, at du mærker, nu er det som om, at jeg er drænet for energi, eller det kan være, at du er så vågen, at du er opmærksom på, nu er det som om, at jeg faktisk har en eller anden energiståsuger over i andre for at få noget for andre. Så kan du bruge det som sådan en wake-up call og bare sige til dig selv, okay, så når jeg trækker vejret ind, så hiver jeg min egen energi hjem, og når jeg puster vejret ud, så giver jeg slip på energien for andre. Så det behøver ikke at være noget, der tager mere end en enkelt vejrtrækning eller to, så længe du gør det hver eneste gang, at du får den her opmærksomhed på, wow, nu er der et eller andet med min energi, der ikke er i balance. Jeg håber, at du kan bruge den her super, super effektive øvelse. Min fornemmelse er, at alle mennesker har en eller anden form for ubalance i det her med at give energi ud og tage imod eller suge energi fra andre. Så kast dig endelig ud i det og oplev, hvordan du kan få mere balance og få din energi i virkeligheden til at hvile mere i sig selv, uden at du skal gøre en masse. Held og lykke med det, og vi ses en anden gang.